velkommen til Madsens og Høstrup TV-show. I dag skal vi se nogen, der spiller klaver, og dem, der vinder, og de bliver rated af dommerne, som der er mig, der er dommeren, vinder en Pepsi Max. Og første contesten hedder Marie, som der spiller Mester Jakob. Wow, det var meget godt spillet af Marie. Giv hende en hånd. Og der var fandme et godt twist. Det var et godt twist, ja. Så kommer vi til Jacuzzi, som der spiller Oles nye autobil. Okay, måske kan jeg afsløre så meget, men her kommer Jakob. Giv en hånd til ham. Spillet af Jacuzzi. Det gjorde sådan noget med knappen, så det gjorde sådan. Nå, jeg fik lige en big af det helst. Og ja, nu er det tid til Hans, der spiller Rap Dance. Ja, og videre til Hans. Giv ham en hånd. Ja. Og nu er det tid til den sidste, hvor hun hedder Jakobina. Så jeg spiller Tillykke med fødselsdagen på engelsk. Happy birthday to you.
banan. Det var, jeg kan ikke huske navnet. Hende der spillede. Ratatouille. Ratatouille. Eller mere, jeg mener. Dance. Den. I så ikke noget. Jeg kunne måske komme til at drikke Pepsi'en. Jeg kan ikke rigtig få den. Lavet af Sofia og Julia. Julia har filmet, Sofia har spillet de ting, kan være for vildt.